I don't know what you think you are doing, but I don't like it. I want you to stop. The two of you have forged an excellent partnership, with one of you handling the cerebral challenges. That is the insects papir. Var det fedt, de har lavet det, synes jeg. Okay, har du en kasse? Så det var en kasse. Jeg holder den op, så laver du nogle portaler. Kan du ikke gennem væggen? Nej, gå over til venstre. Kan du ikke? Nej. Så skal jeg der og der. Kør. Det er jo fucking genialt, der er der. Ned. Hov! Au. Skal prøve igen? Ja. Åh, oh, fuck go. Så. Sådan der. Kom nu her. Jeg skal derop. Okay, fint. Kom ned i gang. Prøv at køre den ned. Kør den ned. Okay, det kan jeg ikke. Hvor fanden skal jeg så her? Så skal jeg ned, ikke? Eller skal jeg op igen? Jeg tror, du skal op igen. Åh, okay. Oh, shit! Nu faldt jeg ned. Lol. Kan du komme op igen? Det ved jeg ikke. Jo, jeg kan, tror jeg. Skyld. Hvis jeg ikke fucker det op nu. Jo, skyld. Gjorde jeg ikke. Okay. Guide mig, hvad jeg skal. Jeg skal op, ikke? Jo. Så kører den ned. LOL. Fuck. Okay, jeg har lige en idé. Lav lige de der portals. Lav en portal derom. Og så en her. Cheers. Kom nu, ned! Sorry. Okay, ikke gør noget overhovedet. Så. Screw it. While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science collaboration points, the truth is, every aspect of your performance will be reflected in your final score. For instance, Blue, you just lost 2 opportunity advisement points. To reiterate, this is not a competition. Still, if it were, Orange would be winning. It's not, though. Orange receives 5 science collaboration points. All right, then. Vi kan jo ikke komme derover, kan vi? Jeg kigger lige. Måske vi skal... Prøv den sidste derovre, så er der en. Sådan.
Okay, jeg står her, så kan jeg... Oppe ved den. Au, au. Få den væk. Høj, høj, høj. Tag den til højre for dig. Ro med den, jeg har en idé. Hop ind, hop ind. Det kan jeg sgu da ikke. Jo, så få den op igen. Okay. Er du klar? Go. Og så tager den derovre til højre. Cool. Nice. Ej, så skal du lave en portal herude til mig. Det kan jeg ikke. Jo, lav en. Det er hen hvor min er. Nice. A gift for these tests. That's not just flattery. You are great at science. Du får bare mega dis. Okay. Okay, så er der blinket, eller? Måske vi skal have noget sådan her. Sådan. Laver du? Sådan. Kom on. Ben, hallo, hvor fanden lavede du den? Og du hænder. Tænker så hurtigt i dag, den på level 6. Hænder. Undskyld, jeg skal nok være tænke så hurtigt. Åh, det ser tydeligt ud. Lad os se. Nice. Kom nu, fuck! Du blokker. Hvad laver den? Der er en i hver side. Nå, cool. Jeg nåede lige at lave en portal. Og hvad skal vi så herinde? Ikke en skid. Og så er der bare mærke. Jeg skal jo næsten et eller andet herinde. Er det det samme som single player co-op det her? Nej. Fuck, hvor nice. Er det bare mig, der lige er lidt clever der? Sådan da. Sådan da. Ja, ja, men kom igen. Oh, I almost forgot. When you go to the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you. Simon Røvhul, Simon Røvhul. Se. Se. Luckily, you don't feel pain. Simon Røvhul. Var det dig, der skød mig? Nej. Fedt. Want them. I just love them. Fraps er du bare fulltime med, ja. Ja. Cool. Dolph, hvad fanden nu? Der har vi sgu da været. Nej, der er ikke. Zoom. Yes. Cool.
Du må bare tage portalen og komme ind til mig, hvis der er. Hvor er du henne? Er vi separeret, eller? Det ved jeg ikke. Det er vist lige skiltet en gang. Det er så fedt. Jeg synes godt nok, den loader meget. Hvad sker der? Ja. This course was originally designed to build confidence in humans. To do that, the tests were nothing more than 5 minutes of them walking, followed by me praising them for another 10 minutes on how well they walked. Since you are thankfully not humans, I have changed the tests to make them far more challenging and far less pointlessly fawning. Clear in there. I had it. Hvis du gider lave en portal, sådan så jeg kan komme derop. Ja. Okay. Så... Så hopper du ud, og så hopper derop. Nej, jeg prøver så. Ja, det var også det, jeg mente. Ja. Laver du sådan, så jeg kan komme derop? Ja. Du kan bare gå derop nu. Så vil du bare hoppe ned i min igen. Aus. Tryk på knappen. Hvad for en knap? Scan i din. Ja, det ved jeg ikke. Skal jeg prøve at gøre det op en gang? Der er en, kan du se, hvor de der blå prikker leder hen? Ja. Der skulle meget gerne være en knap, du skal trykke på. Dem oppe i loftet. Jamen, jeg skal, så skal du bare finde noget højt at springe ud fra. Det skal jeg derovre, men så skal du lave den for mig, portalen. Så skal jeg lave portalen... Så du kan komme derop. Hvordan gør jeg det? Det gør jeg... Bare tag min portal, eller vent det. Okay, prøv, du går ind i min portal. Gå ind i min portal engang, så du rører derop. Så laver du en portal til dig selv, eller til mig derop. Okay, og så tager du min og jumper ned i. Så laver du ikke den, så laver du den lyseblå, hvor min røde er. Skal se. Hvad har jeg? Jeg har der. Så skulle jeg efter en mærkeblå, hvor din røde var, eller? Nej, sådan. Nå, cool nok. You did an excellent job placing the Ashless safety cube in the receptacle. You should be very... Jeg elsker sådan nogle spil her, hvor man bliver udfordret en lille smule. I can participate, Prince. You have no idea how tiring it is to praise someone for placing an edgeless safety cube into a receptacle designed to exactly fit an edgeless safety cube. Body.